Hej sammen, det er mig, Victors Eventyr her. Og i dag kommer jeg til at lave lidt mere af mine venner. Så jeg kommer til at tale om nogle af mine venner, som jeg ikke talte om sidste gang. Så vi har lidt Bertie. Hun er en sød pige. Hun er god at lege med, og hun har mange gode venner. Og hun er en god ven at have, hvis de kan gå og have en god ven. Og så har vi Peter. Han er nogle gange lidt aggressiv og sådan noget, men han er i alt en god ven. Og selvom han bliver lidt sur nogle gange, det er fuldstændig fint. Fordi han er stadigvæk en mega god ven at have. Ja, det kan godt være, at jeg fortæller lidt mere om andre venner. Og så løser det er lidt larm. Så ser jeg. Jeg ved ikke, at I forstår, at jeg kan lave shout-out til mine videoer. Jeg gider også meget gerne, men jeg kan bare ikke helt se, hvordan I gør det. Hvis I sådan faktisk, jo jeg kan. Jeg kommer til at starte på at lave shout-out, hvor jeg bare siger jeres navne i videoer. Hvis I subscriber eller et eller andet. Så I er frit til at gøre det, hvis I gider. Men hvordan så ser min sidste video, som i hvordan man bygger en pudehul. Jeg synes at det var ret god, men også skyld for, at man ikke kunne se det, fordi jeg er nødt til at arbejde med 2 hænder. Så det er lidt svært. Men i alt, så har jeg min yndlings. Når jeg ser, hvad min nye yndlingsaktiviteter. Så ser jeg. Kender du ikke det der YouTuber der, som har en anden, som de bare kan høre sådan du på? Jeg har fundet lige præcis sådan ting. Så ser jeg i hvert fald ikke så bekendt. Kan du se ham lige der? Han der. Så hvis jeg laver gaming video for eksempel, når jeg og et eller andet sjovt sker, eller et eller andet mærkeligt, så kan jeg bare. Så ja, det er bare det, jeg kan sige. Og så får alarmen. Men jeg skal bare lige tale jer, som jeg gider være med i en video, men kan ikke subscribe og sådan noget. Der har vi David. Og så man ikke helt kan subscribe, fordi han altid bruger det, hvad det nu, gæst. Han bruger altid en gæstprofil. Han har ikke sin egen profil på YouTube, fordi det koster penge. Hvor man egentlig. Så til Bumle. Bumle, kig på kameraet. Kig på kameraet. Little shot of you. Nej, Bumle, nej. Nej. Bumle, ja. Når det der med mit mest præcis kort af. Nej. Bumle, nej. Ah. What the freak? Nå, nu er det jo udstået. David, han er en meget god ven, bruger gæstprofil, og han er bare god at lege med. Og vi har Andreas, han har været en af de første subscribers, jeg har fået. Så. Nej. Nej. Andreas, han er en god ven, og hvis man føler sig tom, og man har ingen at lege med, så er han en god valgmulighed at vælge. Så du skal ikke lege med ham. Han er min ting. Det er gået galt. Andreas er en god ven. Han er en af mine første subscribers, han var faktisk min 4. subscriber. Og han er meget god at lege med i alt. Hvis du føler dig tom, så er han en god person til at lege med. Han har altid idéer. Og han gider bare gerne at gøre, hvad han vil.
Han har en masse gode idéer til at lege. Og så har vi selvfølgelig... Og så skal du få løvende. Det går sådan. Men så har vi til gengæld Elias. Han var min 13. subscriber. Han er faktisk min 11. Han er i alt en god ven at lege med. Han elsker at spille dubold. Og så er det ikke ved, hvad dubold er. Man har praktisk en bold. Har en bold. Hvad siger ham, at fører en bold ikke? Så har man ham som en bold. Man må ikke gå med bolden. Man skal bare prøve at smide folk med bolden. Man skal bare prøve at kaste bolden på folk. Så lad os sige, du ikke er død, og du er i live. Så smider jeg bolden. Nu er du død. Og så skal du sætte den ned. Eller krydse benene. Eller bare sprede benene. Men hvis man griber bolden, så er den person, der kaster bolden død. Og han er i alt god til dubold. Og der er også planter og sådan noget, men det kan jeg ikke noget at fortælle. Så bare prøv at spille det med nogen, der ved, hvad dubold er, og så kan du bare få at vide. Men det er virkelig bare alt, jeg gider at sige. Okay, må lige. Det fejrer mit 14. subscriber. Det kan ikke gøre det så meget så speed.